Denne historie handler om, hvordan Kenneth Laursen Vibæk gik hen og blev en ludoman. Men for at vi kan finde ud af det, er vi nødt til at spole tiden lidt tilbage. Den 10. juni 1999 kom den lille ludoman til verden. Han blev født af Kurt Hansen og Jakagak Jensen. Kenneth han gik på Dalumskolen som ung og voksede op sammen med 2 andre ludomaner, der også hedder Simon og Martin, og han har båret frugt af sin ludomani gennem dem. Som barn var Kenneth fornuftig. Han gik op i politik, han gik op i virksomhed, han gik op i sport. Men pludselig tog ting en drejning. Kenneth begyndte hurtigt at få smag for det luksuriøse liv, men det var svært at leve det luksuriøse liv på en halv skraldløn. Kenneth var derfor nødt til at finde en løsning på, hvordan han kunne fortsætte med at leve det luksuriøse liv, men uden at skulle arbejde lige så meget. Dette var sådan, han begyndte at gamble. Det startede med poker, tog videre til rouletten og blackjack, og ellers en helvedes lang smør. Han begyndte hurtigt at pikke gamet op på poker og spillede 4 bords $50 no limit hold'em poker. Startede først i små beløber, men tog derefter drastisk med stigning, og til sidst kunne Kenneth ikke selv følge med. Han begyndte at leve et vildere og vildere liv. Han begyndte at møde flere mennesker, købe dyre ting, bruge flere penge i byen. Han begyndte at blive ligeglad med folk. Det eneste fokus han havde for sig selv, det var penge. Han ikke fik råd til luksuriøse ting som en racercykel. Han gik fra sin lortelejlighed i Hjalse til en penthouse inde på Strandvejen. Som alting i livet, så har ting sine opture. Har ting og sin nedtur. Og en dag vågnede Kenneth op med et chok. Han indså, at han var gået bankerot og havde taget et lån for at prøve at dække sine udgifter. Det fandt hans far ud af, og det fik sine konsekvenser. Kenneth begyndte at reflektere tilbage til dengang han var lille, hvor tingene bare var nemmere. Man havde ikke nogen bekymringer, dengang han ikke var ludoman. Han var nødt til at lave en ændring. Kenneth begyndte derfor på universitetet at læse en HA, men lige så godt som han troede det ville være at få slippe af med sin ludomani, kom det med andre konsekvenser. Kenneth prøvede at komme over trængen for at sidde nede på casino og spille dagen lang, så derfor begyndte han at tage ud med sine venner og drikke rigtig meget alkohol. Kenneth begyndte at drikke sine tanker væk om at have lyst til at spille, og det gik fra at være et par gange om ugen til at blive på daglig basis. Sammen med alkohol plejer typisk at følge dumme beslutninger. Kenneth havde været så stiv den aften, at han havde stjålet en motorcykel og kørt hjem selv, hvor derefter at man finder ham morgenen efter kvalt i sit eget bræk. Kenneth blev begravet den 29.4.2020, og vi alle vil mindes vores kæmpe fjols og ikke mindst vores helt egen grønlænder.